Og årsagen til, at vi flytter til Odder, det kan jeg godt afsløre, fordi jeg underviste i byplan, som sagt. Og jeg hører til den type, der har undervist mine studerende i, at det er fanden, der har skabt storbyer. Og det vil sige, at de kaldte det altså ikke om at lave. Det kan man se i dag, hvor alle husene er ens overalt i verden, bortset fra lidt sådan med slønger her og der. Og folk kan ikke finde rundt og må slå sig sammen og så videre for uden at overleve. Nej, det er de små byer. Og det hører der en helt teori til, som jeg ikke skal underholde med, der gør, at det er sådan en by som Odder. På samme måde så fandt jeg ud af på et tidspunkt, at jeg faktisk ikke havde fødselsdag den 28. august. Jeg havde den 28. december, men det synes mine forældre var synd, for det var så tæt på jul. Så de havde bare flyttet den til 28. august. We could live from 5 cows and 10 pigs and 20 chicken. And we are a family I have 4 sisters, 2 brothers and 1 sister. 4. And I'm the oldest. And this small farm, there was many small. It's amazing how when you look back that we could live from so little. Ikke noget hamsterhjul. Nu synes jeg selv, at mine forældre, de er folkeskolelærer, begge to har 3 børn. De bor i et stort hus ude i en anden by. Altså, og jeg tror sådan, at de har et godt liv, og de rejser meget. Men jeg synes stadigvæk, at det er alt for traditionelt og kedeligt på en eller anden måde. Så også der vil på en måde også tænke, at jeg vil gerne have børn og hus og mand og sådan til den tid. Så tror jeg alligevel måske, at det skal være anderledes. Tror jeg. Måske. Fordi altså min far, han arbejdede indtil han blev 62, så fik han kræft til døden. Så der skal man altså lige huske på, at man skal jo nå, at man skal nå at have det der med, ikke? For ellers er livet jo ikke færdigt. Altså, det skal jo have en naturlig ballistisk bane, ikke? Det skal rundes af på den rigtige måde. Ja. Og der er alt for mange mennesker i øjeblikket, der bliver ved med at arbejde, og så når de holder op med at arbejde, så falder hammeren. Jeg har ikke nogen forventning om, at når jeg er 30, så har jeg styr på det. Altså, og det tror jeg lidt, at der er mange, der tror, at nu har jeg gennemgået alle de her trin, 1, 2, 3, nu er jeg gjort færdig med gymnasiet, og jeg har fået min universitetsuddannelse, nu er jeg færdig, og hvad så, nu har jeg styr på mit liv, men det har man jo ikke. Altså. Fordi at der er så mange værdier, altså i land i Europa, altså, der er så mange af de samme værdier, og derved så vil vi ikke kunne undvære hinanden. Fordi at folk vil skulle gå så langt tilbage, fordi man har det der med, at nogen producerer det her, og nogen producerer det her, og så bliver det samlet et sted. Så ligegyldigt om det hedder det samme, eller om folk vil til udtryk stadigvæk, at der vil være et samarbejde imellem landene. For alle de positive ting, det vil godt være med til at samarbejde. Der er også nogle negative ting, som knapper sig sjovt. Og det øjeblik, at vi nationaliserer og laver protektionisme. Så det er sure, det skal jo med det sige. Og der kunne jeg godt være lidt bekymret for. England er et typisk eksempel på, at det fællesskab omkring flygtende indvandrere, at det vil lige ud. Og så derfor er jeg ikke sikker på, at man skal forpligte. Man kan ikke bare så kan jeg heller ikke lade være at relatere det til for andet. Det er, at vi kan tillade os at stille det spørgsmål, som vi har fået der. Er du verdensborger? Er du lokal? Eller hvad du er? At man har en vifte af muligheder som dansker. Ved du hvad, det var faktisk lidt sjovt, fordi vi havde jo det spørgsmål, som Poul bad om os at diskutere om, vi følte os som danskere, eller om vi følte os som europæer. Hvordan var vores holdning til at være europæer eller danskere? Og min holdning er, at jeg er helt klart dansker, men jeg holder meget af Europa som sådan, og jeg er glad for, at vi har EU. Men så var det interessant, fordi der var en af de unge i gruppen, som
helt klart ikke havde noget forhold til. Han synes ikke, han havde et forhold til, at han var dansker. Han ville hellere være, vi blev enige om, han ville hellere være menneske. Og det var et udtryk, som vi egentlig, han og jeg i hvert fald, synes faktisk, det var en god betegnelse at kunne give sig selv. Det er, jeg er menneske, jeg er ikke specielt dansk, jeg er ikke specielt europæer, men jeg er menneske. Og det blev vi meget hurtigt enige om, at det var godt, men jeg føler, at jeg er dansk. Men altså det, jeg synes var sådan mest interessant, tror jeg, var den stemning, der blev skabt på tværs af alle aldersgrænserne. Så vi sad jo sådan 2 unge og så 2 middelaldrende, og så en dame, Elisabeth, på 77. Og det er jo ikke så tit, at sådan en ung gut på 20 som mig har en lang og både humoristisk og dyb samtale med en dame på 77, men det var super fedt. Altså, der var virkelig bare en åben stemning, og altså helt vildt interessant at have en så på lige fod snak med en, der havde så meget mere erfaring i at leve. Altså, hun havde jo hele sit meget større livsperspektiv og bagage med.